Og det er mandag den 3. december, jeg er på vej på arbejde. Det er en dag karakteriseret af snefald. Helt fantastisk, vanvittige mængder af sne. Hvad må jeg kende? Nu er vinteren sgu kommet, altså. Der er ikke så meget at gøre ved det. Nogle drenge derovre, der er ved, på, ved at stå på ski, kan jeg se. Ligner noget langere end noget. Nå, jeg er på vej hen over bjerget. Jeg har mit overmod, hvis du er til at skyde genvej hen over, hvad der normalt er en dejlig græsplæne. Jeg skal jo desværre på arbejde. Jeg ved ikke, hvad jeg gør ved. Jeg har ikke fået købt de her ski nu. Der er så nogen, der er ude at gå i snesko.